Hej, jeg hedder Søs, og jeg spiller fagot i Randers Kammerorkester og underviser i fagot på Randers Musikskole. Jeg vil fortælle jer lidt om fagotten. Og når den sådan er pakket ind, så ligger den bare i sådan en lille bitte taske her, som er smart at bære på ryggen, når man skal rundt og ud og spille. Jeg vil starte med at vise jer, hvordan man pakker den ud, hvordan man sætter en fagot sammen. Og I kan godt se, at den ligger her i mange dele. Og så starter man altid med bundstykket. Og så tager man det næste, som hedder flygelstykket, og sætter i her i det lille hul. Og så skal det sidde lige. Og det gør det nu. Så tager jeg det næste stykke, som hedder basstykket, og sætter i. Og så mangler jeg kun det sidste stykke, som i gamle dage, der var det faktisk slet ikke delt her. Men det er noget nemmere at have i tasken, når det er delt her. Og så sætter man den lige fast. Men der mangler noget. Jeg har sådan en lille krykke til at støtte hånden på, når jeg spiller. Og så mangler der også noget hertil. Og det er det, man kalder et S. Det er det, man sætter mundstykket på, og det ligner jo altså ikke helt et S, men det er halvt på vej. Og det sætter man i heroppe. Så nu er jeg næsten klar til at spille. Så mangler jeg mit mundstykke, det som vi kalder et fagotrør. Og det har jeg liggende herovre i vand. Og det er fordi, at et fagotrør det skal være vådt, når man skal spille på det. Ellers så kan det ikke vibrere. Så nu skal I prøve at høre et fagotrør, der vibrerer. Sådan siger det. Det er simpelthen det, der laver lyden, når man spiller. Hvis ikke man har sit rør, så siger fagotten ikke noget. Så det sætter vi på. Når man blæser luften ind her foroven, og lukker alle hullerne i, så løber luften hele vejen ned igennem fagotten. Der er faktisk to rør hernede, og så kommer luften ud helt heroppe. Så er luften meget langt undervejs. Og derfor er det, at fagotten den spiller de dybe toner blandt blæserne. Så nu lukker jeg alle hullerne i, så skal I lige høre min dybeste tone. Den er dyb, men fagotten kan spille rigtig mange toner. Jeg vil lige prøve at spille fagottens toneomfang for jer. Au, den kunne gå ret højt op også, sådan fagot. Men fagotten bliver faktisk mest brugt til at spille de dybe toner. Lidt ligesom de dybe strygere. Tit så spiller man nogle basmelodier. Og så spiller de høje blæser melodien ovenover. Men fagotten spiller også meget tit melodi. Men så er det sådan en lidt hyggelig, dyb melodi, fordi det er lidt karakteristisk for sådan en fagot her. I øvrigt skal jeg sige, at fagotten er lavet af noget blød ahorn, som gør, at den kan spille sådan lidt nogle varme, dybe toner. Og så er der jo sat en masse klapper på, så man kan skifte toner. Når man spiller på en blokfløjte, så løfter man en finger ad gangen. Og det gør man faktisk også på fagot i nogle oktaver. Og så er det så bagefter, man har alle de her klapper til hjælp. Jeg vil lige prøve at spille en meget kendt melodi for jer. Og den er skrevet af Edvard Grieg. Og det er noget, der hedder I Dovregubbens Hal. Og der er der mange fagotter, der spiller samtidig. Stykket starter simpelthen med fire fagotter, der spiller samtidig. Dun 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 d
som I kan prøve at høre på en plade, eller I googler den nok på YouTube, og så kan I nemt komme til at høre den. Det næste, som fagotten også kan bruges til, det er at lyde som et eller andet. Det er der mange instrumenter, der kan. Og så var der en anden komponist, der lavede et stykke musik, der hedder Peter og Ulven. Og det er en historie om Peter, der går ud i skoven. Og så er der en masse dyr, der lyder som nogle instrumenter. Eller nogle instrumenter, der lyder som nogle dyr. Men fagotten er ikke noget dyr i den her historie. Det er nemlig bedstefaren. Og så skal I lige prøve at høre, hvordan bedstefaren lyder i den historie. Det var den gamle bedstefar. Han var lige ved at snuble, kunne jeg høre. Og så er der også noget andet musik, hvor fagotten er meget, meget vigtig. Det er et stykke af Paul Dukas, der hedder Troldmandens Lærling. Og der sidder der også en masse fagotter og spiller. Både almindelige fagotter som den her, og så findes der en kæmpe stor fagot, der hedder en kontrafagot, som står på gulvet og spiller meget, meget dybe toner. Men alle de her fagotter spiller også en melodi samtidig, som siger sådan her. I kan gøre, hvis I har lyst til at høre den her fagot melodi, og I så lige kan hygge jer lidt ved fjernsynet også, så kan I lytte til Walt Disney's Fantasia. I skal finde den med Mickey og troldmandens lærling. Det er sådan, at Mickey, han er hos en troldmand, og så sker der spændende ting, og han får en kost til at feje vand for sig. Og når den der kost fejer vand, så er der fagotter, der spiller. Det skulle I tage og høre. Nu vil jeg fortælle jer om, hvordan jeg laver de her rør, mundstykker, som jeg blæser på. Og så lægger jeg lige mit rør, og så kan I se, at jeg har sådan en fin fagotstativ, som jeg kan sætte min fagot i, når jeg ikke lige spiller. Så starter vi hernede i den ende af skrivebordet, og så viser jeg lige, hvor et fagotrør kommer fra. Det kommer faktisk fra sådan en rulle, en stang, bambus. Det man gør, så deler man det op i 3 eller 4 stykker, afhængig af hvor tykt det er. Og når man så har gjort det, I kan godt se, at den her den er tyndere end den der. Så man starter med at bruge en høvl og høvle det her på indersiden, så det ikke er for tykt som den her. Når man så har høvlet træet på indersiden, så høvler man det på ydersiden. Så høvler man sådan et stykke heraf. Og så har man lavet den midte, så man kan se, hvor man skal bukke røret. Og så en gang, det gør jeg ikke mere, så gjorde jeg det. Så sad jeg med sådan en her fasonskærer, og så skar jeg selv røret træet i fason til rør. Men det tager rigtig, rigtig lang tid. Så derfor så gør jeg noget andet nu. Så køber jeg træet, når det er skåret i fason. Og nu har jeg sådan et stykke træ her, som er skåret i fason. Og så vil jeg lige vise jer, hvordan man gør. Man lader det lige ligge i vand et øjeblik. Så tager man det op. Og så bukker man det. Se, nu begynder det at ligne lidt et rør. Og så har jeg sådan noget, der hedder messingtråd, som jeg binder på.
Der skal faktisk tre på, men nu viser jeg bare en, jeg lige sætter på her. Og så skal man gøre noget for, at træet kan blive rundt hernede, for I kan godt se sådan et rør, det er rundt forneden, for at det kan sætte fast på esset. Så gør jeg det, at jeg lige skærer nogle hak i træet hernede forneden. Tre stykker hver side. Så er det lidt nemmere at gøre rundt, når man skal arbejde med det. Så det var sådan, jeg startede. Når jeg så har de tre stykker messingtråd på, så går jeg ud i mit køkken, og så koger jeg det her stykke i en gryde i 12 sekunder. Og så står jeg og bruger sådan noget værktøj til at gøre det lidt rundt. Kun lidt rundt. For hvis man gør det for hurtigt, så kan røret knække. Simpelthen gå i stykker. Så her kan I se et rør. Det har været kogt én gang. Så kan I se, at nu er det en lille smule rundt. Og når jeg så koger det rør en gang mere, så bliver det helt rundt. Og det der så sker, når det så er helt rundt, og det er tørt, helt tørt, så kan jeg så lime røret, og så binder jeg simpelthen snor udenom. Det er sådan noget fagottråd her, som man så binder sådan her rundt om, sådan at man til sidst er færdig med sit rør. Og så ser det sådan her ud. Og så er det meget tykt deroppe, og man kan ikke spille på det. Nu er det her rør, det er åbent, men normalvis så er rørene lukkede. Og det havde jeg ikke lige, så jeg kunne vise jer. Men så gør jeg det, at jeg sætter den i den her lille dims. Og så kan man måle, hvor langt er røret. Og så tager man lige, må jeg hellere lige vise, at der går noget af. Så gør man sådan der. Og så tager man lige spidsen af, så har røret den længde, det skal have. Og man kan stadigvæk ikke spille på det, for det er alt for tykt. Og så kunne man jo sidde og skrabe med en kniv, og det gør jeg også engang. Men det tager rigtig lang tid. Så derfor har jeg sådan en fin høvel her, der kaldes en spidshøvel. Selve høvlen sidder der. Så sætter man det på den her. Op til stregen. Sætter man det fast. Og så gør man sådan her. Høvler det lige på begge sider. Godt se, der kom faktisk meget træ af her. Så nu, og det var jo nemt, så nu kan røret allerede måske give en lyd, det håber jeg. Det kunne det. Men det er ikke helt færdigt endnu, for der er stadigvæk lidt for meget træ på. Og det jeg så gør, det er, så har jeg sådan en her, jeg putter i, for ikke at ødelægge træet, når jeg skraber på det. Og så sidder jeg og skraber sådan her. På siderne meget, og også op ved spidsen. Og når man så er færdig med det, det var ikke fint. Prøv lige igen. Så har man røret at spille.